Hej, mit navn er Nicke. Jeg arbejder i Sportmaster. Jeg er i dag taget ud for at teste de nye Adidas Ace 15. Ace 15 er den nye kontrolstøvle fra Adidas, der blev lanceret i forbindelse med Champions League-finalen. Jeg har tidligere både testet den nye X15 og den nye Messi 15, og glæder mig til at se, hvad Ace'en har at byde på. Adidas Ace 15 blev lanceret med ordene "Some players are born to control" og kan ses på fødderne af playmakere som Oscar, Rakitic, Özil og James Rodriguez. Den er konstrueret til at skabe balance og kontrol i en fodboldverden, hvor der nogle gange i kampens hede kan herske anarki og kaos. Da Adidas første gang fortalte om den nye Ace 15, var det med ordene "It's all about control". Men jeg synes allerede, når man træder ned i den, at man kan mærke, at komfort også har spillet en stor rolle i udarbejdelsen af de nye støvler. Overdelen er lavet i et blødt og meget fleksibelt syntetisk materiale. Det er konstrueret i flere lag og giver en god kombination af holdbarhed og komfort. På toppen af det har Adidas implementeret en 3D-control-teknologi. Der er et helt nyt element, som giver støvlen det her high-tech look. Udover at give støvlen et lidt funky look, er det lavet for at skabe en friktion med bolden og dermed forbedre boldkontrollen. For at gøre kontrollen endnu bedre har Adidas implementeret en masse små prikker, de kalder non-stop grip. Man kan ikke rigtig se dem, men når man kører hånden henover, er man ikke i tvivl om, at de skaber en friktion med bolden og dermed forbedrer boldkontrollen. Teknologien er udviklet i et tæt samarbejde med mange af Adidas' største stjerner, og der er ingen tvivl om, at fokusområdet har været at levere et godt touch i alt slags vejr, og det synes jeg, de er sluppet rigtig godt af sted med. Når det kommer til støvlen til helkappe, synes jeg, at Adidas har prioriteret komfort lidt for højt. Der er ingen tvivl om, at den har en god lockdown-effekt, den sidder rigtig godt til på foden, men jeg synes, at den er lidt for pattet, og dermed bliver lidt stor og lidt kluntet, når man har støvlen på. Det er selvfølgelig en smagssag, men det gør i hvert fald, at det ikke umiddelbart bliver en favorit hos mig. Når det kommer til støvlens knopsystem, får den til gengæld et stort plus i min bog. Her har Adidas valgt nogle afrundede knopper, som skaber mindre friktion, når man ligger og vender i banen. Og derudover har de øget antallet af knopper markant. Det gør, at berøringsfladen, når du ruller bolden med fodsålen, bliver større, og dermed bliver kontrollen bedre. Jeg er sikker på, at støvlen vil blive et hit blandt playmakere, og de vil sikkert også sætte pris på, at det lykkes Adidas, blandt andet på grund af det her 3D-element, at reducere vægten på en kontrolstøvle ned til omkring 250 gram. Når det kommer til størrelse, fitter støvlen normalt. Jeg er derfor gået med den samme størrelse, som jeg plejer at bruge, når jeg bruger fodboldstøvler. Til gengæld er støvlen lavet med en lille smule bredere læst, og det er derfor et oplagt valg til fodboldspillere, der har en lille smule brede fødder. Hvis du vil se endnu flere fodboldstøvleanmeldelser, er du meget velkommen til at signe op til vores YouTube-kanal Vild med Fodbold.